sammen, og velkommen til den her video, hvor mig og Nora vi er teamet op i denne her video, og skal spille det her forlystelsesparkspil, hvor vi skal bygge vores egen forlystelsespark. Nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal i gang. Og hvis I ikke har fulgt med på vores tidligere videoer, så vil vi anbefale, at I går over og tjekker dem. Og jeg vil anbefale, at hvis I gerne vil se, hvad Nora laver, så kan I gå over på hans kanal. Der kommer til at være links nede i beskrivelsen. Ja, det er egentlig det, tænker jeg. Men nu tænker jeg, at vi går i gang. Så Nora, hvis du går over i din egen sø, så giver det meget god mening. Yes, og nu kan vi bare i gang. Nå. Jeg har haft lavet i hvert fald siden sidste video, der har jeg haft lavet både siden episode 2, der har jeg lavet som jeg sagde, off-cam. Så lavede jeg den her rutsjebane færdig, og den her herover som en helt nyt. Jeg begav mig ud i at prøve at bygge sådan en bygning her. Jeg synes den endte meget fint. Ja, og så tænker jeg har købt noget mere land, og jeg tænker jeg vil bygge en forlystelse herover. Så ja, det tænker jeg. Så hvis jeg lige går i gang med det, jeg tænker jeg bare, at vi starter ud med det samme. Og så skal jeg også lige sige, at den her video her og de andre, de kommer ud, de er blevet lavet på lige efter hinanden stort set. Så da alle de kommentarer, som er blevet skrevet på de sidste par videoer, dem har jeg ikke set, fordi at jeg ikke har, at de kommer ud for skudt. Det kan være, at jeg tager det med i en yderligere video på et andet tidspunkt. Ja. Så det er i hvert fald en forklaring på lige hurtigt en lille reminder på hvad og hvorfor jeg ikke har gjort. Hvis jeg ikke nævner nogen af jeres kommentarer eller noget. Men ja. Nu er mig og Nora igen teamet op om på en video. Og nu i den her video tænker jeg egentlig bare, at vi gør det samme vi gjorde først med ham, at vi nogle gange går over til ham og lige kigger hvad han laver og så videre. Jeg vil anbefale jer, hvis I ikke gør det i forvejen, gå over på hans kanal og så sig hej til ham og kigge på hans video også. Så tror jeg det kunne gøre ham rigtig glad. Så ja. Men nu vil jeg ikke nævne ham så meget længere i den her lige nu. Så og nu vil jeg fokusere lidt mere på og mine videoer lige nu. Så yes. Så men hvis I vil, så kan I gå over på hans kanal. Det er ikke tvang. Jeg vil anbefale det i hvert fald. Og så har jeg startet. Så hvis I gerne vil, hvis det her det viser sig, at det er noget for jer at spille, at I også vil være med til at eller komme med noget input, så må I meget gerne komme med nogle gode råd og så videre til hvordan jeg kan lave min park meget federe og så videre. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne lave den her park
en meget vild park. Meget stor også. Så, men ja. Nok om det. Nu vil jeg bare fortsætte med at bygge lige hurtigt den her lynhurtigt den her seje forlystelse. Jeg synes i hvert fald den bliver meget cool lige nu. Nu gik jeg tør for penge igen. Det synes jeg har lidt med nogle tit efterhånden. Det var ellers irriterende. Nå, så kan vi i hvert fald bruge tiden på at gå over til Nora og tjekke hvad han har lavet nu her. Ja. Så blev vi lige derovre. Skal lige finde ud af hvor han er. Han er her. Han er deromme, kan jeg se. Nå, hej Nora. Hej. Hvad har du været i gang med at lave nu? Hvad har du været i gang med at lave, Nora? Eller hvad er du i gang med? Hvad er bygge en forlystelse? Hvad bliver det? Bliver det en vandforlystelse, eller hvad bliver det? Nej. Nå. Det bliver ikke en vandforlystelse. Okay. Jeg har lavet rigeligt af. Jeg er i gang lige nu med at lave sådan en anden vild forlystelse over ved mig. Min egen. Når du lavede sådan en. Det er sådan dreje rundt, tror jeg. Må jeg teste den? Må jeg være den første til at teste? Hvad nu? Ja, de to se. Der. Sådan der. Woohoo! Den er rigtig sej, den her. Jeg tror også, man bliver lidt rundtosset i gang. Ja, det gør man. Jeg bliver da i hvert fald lidt cool rundt i hovedet af det. Nå, det virker så fint. Ja. Yeah. Altså, jeg synes også, den virkede ret sjov. Nå. Ellers så kan jeg jo lige vise til mine seere herovre. At Nora har fået sådan en lille springvand, eller hvad den er, herovre. Er bygget. Det har han næsten lige bygget. Så, men den er rigtig sjov. Nå, det var, jeg tror, jeg vil smutte tilbage til min egen lille eks. Så, det skal på et tidspunkt. Yes. Nå, det var da sjovt nok at lige se hvad han lavede. Han har travlt, kan jeg se. Det har jeg også med at få bygget min forlystelse herover op og køre. Det var sgu hyggeligt at have VM på besøg. Jeg ved ikke, om kan jeg bygge videre til på min den serie. Men hvis I ikke allerede følger mig inde på YouTube, så kan I bare se det. Kan jeg godt. Og finde det. Så ruller jeg lige hurtigt frem til, hvor vi er sluttet. Jeg kom lige i tanke om noget, der lige skal på den. Måske vi bytter ud med det her. Og så lige hurtigt putter sådan nogle kædeværker på den. Eller en motor på, så vi rent faktisk kan lave en lille smule på den. Nå, nu kommer jeg igen ikke videre. Nu kan jeg lave en del igen.
jeg bare, det skal være sådan en frifald her. Og det er fordi jeg ikke har råd til den. Så må vi lige vente til at kunne gøre det. Få råd til den. Måske jeg lige burde bygge nogle toiletter heroppe. Jeg synes ikke, der er så mange toiletter heroppe. Måske bare nogle der. Så kan jeg fjerne den der lampe der. Måske putte den herover på den der side der. Jeg skal lige prøve at finde den. Det er der. Jeg kan finde dem. Der. Sådan der. Så fjerner jeg også lige de der hegn der. Så folk rent faktisk kan komme ind til dem. Så bygger den lige lidt rundt. Sådan der. Jeg tænker, at jeg kan sætte den op til en 10 og få gå på toilettet. Bare for at tjene lidt gode penge på det. På toiletterne. Lige bruge en 10 på det. Hvor meget koster det hernede for pizza? 12. Jamen, burde det næsten også være det her. Vand. 11. Ja, det ser godt ud det her. En Burger John her. Ja. Hvad koster det? 11. Godt. Nu begynder natten at falde på. Ligner det? Jamen, jeg prøver lige. Nå, pengene er ikke så lange stadigvæk. Jeg kan lige prøve at zoome ud og se, om der skulle være nogle parker, man skulle prøve at gå over og kigge på. Lige nok rigtigt. Nå. Ja. Så det bliver hyggeligt, alle mine sager. Så hvis I ikke allerede følger mig, så vil det være rigtig fedt, hvis I liker den.
vil jeg tænke, at vi skal bygge lidt videre på den. På den her rutsjebane. Og lige finde den. Der. Så skal jeg lige frem til, hvor jeg sluttede igen. Det er der så ikke en så hurtig knap til at gøre. Sådan der. Så tænker jeg bare, at den skal begynde at gå meget hurtigt ned. Og måske dreje lidt. 50 grader kunne man nok godt. Hvis jeg så gik lidt mere ned. Vi skal lige lidt tilbage, kan man. Vi skal lige lidt langt tilbage, kan man. I stedet. Mm. 20 kunne godt gå. Så går den ned til 0. Nå, lad os se, hvad William han laver. Nå, nu kigger jeg åbenbart hernede fra. Jeg er ikke helt det. Nå, nu skal jeg ikke så langt ned, det glemte jeg lige. Den kom lidt for langt hen. Den er da lidt... Prøv at se, hvad William har lavet. Han har lavet sådan forskellige forlystelser. Den er lidt svær, den her at lave. Synes jeg. Den skal... Måske starte... Halløj, William! Ring os... Hej Nora. Hej. Hej Nora. Hej. Hvad laver du så? Ikke så meget. Hvad gør du? Er du ved at bygge et eller andet? Yep. Det er jeg. Hvad er du ved at bygge? En lidt stor forløsning. Eller hvad man kalder det. Stor rutsjebane, tror jeg man kan kalde det. Mhm. Lige nu. Og så det er min egen hjemme. Man kan jo kalde det for hjemmeled eller et eller andet. Mhm. Men ja, ellers så laver jeg egentlig ikke ret meget andet. Jeg smutter tilbage. Okay. Hej. Nå, så fik vi lige et lille besøg af Nora. Det var da også meget hyggeligt. Med et lille besøg af ham. Og se hvad han er op til. Jeg synes, jeg har lidt svært ved at bygge den her. Det kan være, at jeg lige skal køre den lidt længere derhen, og så begynde at dale langsomt. Nej, den er ikke så godt, den der. Den er ikke ret godt.
det vil jeg ikke så gerne have. Ja, yeah. Den er da lidt mange gode at lave den her. Kunne man eventuelt hæve prisen? Ja, det kunne man egentlig godt. Til måske 24. Tror jeg, så kunne man hæve priserne på maden lidt. For at tjene mest muligt. Tjene gode penge på at lave det her. Og det jeg laver. Jeg tror jeg sætter dem alle sammen i hvert fald 1 krone op i pris på alt. Og så sætter forlystelsespakkerne op også. Ja, det ved jeg ikke, hvor der er. Det er 13. 14. Så. Ja. Nu går jeg bare lidt rundt og lige hurtigt hæver prisen på mange af mine forlystelser. Så er det bare den her, jeg lige mangler at hæve den op i pris. Sådan der. Kunne der være plads til en lille forlystelse her? Må være i. Okay, det var bare mig, der ikke lige havde set. Få den helt ind. Hvad man skulle lave sådan en her. Ligesom Nordmor. Det kunne da være meget sjovt, tror jeg. Der er bare, hvor man skulle bygge den henne. Man kunne bygge den her måske. Og det har jeg ikke råd til. Jeg har i hvert fald ikke råd til. Så det lader jeg være med at købe. Det ser egentlig ud som om det går okay godt herinde. Med at sælge og så videre. Hvad er der her af opgaver jeg kan lave? Okay. Jeg kigger lige lidt på den. Jeg skal gøre rent i parken i lidt tid og noget et eller andet, som er ikke lige noget, så complete en opgave eller sådan noget. Så det og den bliver da egentlig godt fyldt. Nej, det er for logik. Det kan være en god eller dårlig ting. Så er jeg bare vælge en af dem. Ja. Nu kan jeg måske bygge den her færdig. Forhåbentlig. Jeg går i hvert fald helt op i enden af den. Der. Så må den sgu køre. Jamen, det er ikke fordi jeg vil have den til at gå ned. Måske hvis jeg bare gør sådan her. Og så bygger den. Jeg gider den ikke. Det kan være, at den går alt for langt ned og alt for hurtigt. Det kan godt være, det gør det.
Ellers så er det fordi, den ikke kommer for langt ud her. Måske. Nu kan vi i hvert fald prøve at se på det. Så går jeg bare ned i højden. Det ser i hvert fald ud som om, at hvis jeg bare gør det rigtigt, så kommer det til at gå godt nok. Der. Sådan der. Så fik jeg bygget den færdig. Den ser da godt ud. Så skal jeg bygge ende og udgangen. Jeg tænker... Og hvad er det? Hvordan er lige de hænger? Det er i hvert fald været en gåde, hvordan de lige kommer op i den der, fordi det har jeg ikke lige nogen anelse om. Om det er noget... Nå, okay, det gør de. De gør simpelthen lige det der. Den kan vi lige hive op i pris. Så vil jeg gerne bygge en vej over til den. I hvert fald starte ud. Jeg kan da i hvert fald starte ud med en kølinje. Må jeg ikke få lov til at bygge igennem her? Det må jeg ikke. Ja, det giver selvfølgelig god mening. Det kan være, at så er der nok fare for, at de får den ned i hovedet. Det vil jeg ikke have. Jeg skal bare bygge en lille sti hen. Kan jeg ikke? Bygge stien lidt længere. Det kan jeg sagtens. Okay, den blev meget placeret. Nå. Jamen, så er det i. Nå,